Så jeg skrev bogen Urkraft, fordi jeg følte en indignation over, hvordan relationen mellem Grønland og Danmark er uligeværdig. Jeg skrev mig ind i historien. Jeg er halvvejs vokset op i Grønland, men har kigget mod verden, og pludselig kigger jeg tilbage og ser på min egen kontekst, og ser på, hvor mange fordomme der er, hvor meget diskrimination der er. Der er en speciel scene i bogen, som når jeg læser den, så bliver jeg rørt. Og det er, fordi den viser, hvordan det er at stå ved siden af en grønlandsk-dansk hovedkarakter, i det her tilfælde Naja, som oplever diskrimination, som oplever at blive behandlet uligeværdigt, og hvor svært det er for ham at stå ved siden af. Hvor svært det er, og hvor meget afmagt han føler, og hvor undskyldende han er, hvor ondt det gør på ham at se det. Og det føler jeg meget dybt ned i maven, og det vil jeg gerne have, at den historie trækker folk ind, fører folk ind, bringer danskere ind og ser verden derfra, og mærker, hvordan det føles. Hvor mærker de fordomme, som danskere måske ikke længere ser. Så det er Urkraft, er også om kraften, om styrken i naturen, om styrken i kulturen, og den modstandskraft og den overlevelseskraft, der har været, og som er stadigvæk. Og det er den, jeg gerne vil have frem og fortalt gennem historie, fortalt gennem unge menneskers historie om, hvordan de navigerer i det grønlandske og det danske samfund, men især det danske.